hele Danmarks handelsgartner, så har vi med 100% fokus. Det er vi. Og med 100% fokus på, på anlægning og udførelse af udrum og også drift med dem efterfølgende, så har vi ikke nogen produkter, fysiske produkter, som de andre har. Vi modtager dem en gang imellem, at man skal lave dem. Men derfor kan man godt have ambitionsniveau omkring bæredygtighed. Vi har selv sat os vores egne ambitioner omkring 2020. Til næste år, der skal vi have opfyldt 11 af 17 verdensmål i Økonomigård. Og i den forbindelse, så laver vi en pendant selv til KL19 med fremtidens anlægsgartner. Og som messestand. Og det bliver vores overordnede tema, hvor vi kommer til at præsentere, hvordan vi når til de her punkter her. Men også ligeledes, hvordan vi arbejder som virksomhed. For det er sindssygt vigtigt for os at være tæt på vores leverandører, tæt på vores samarbejdspartnere, på vores bygter osv. Vi lægger stort hovedfokus på det her samarbejde og samarbejdsudvikling. Og i den forbindelse, så parallelliserer vi det så over til, hvordan vi kan blive bæredygtige helt konkret i forhold til anlægning, men også til hvad vi bruger nemlig til værktøjer, altså hækklipper, som også er maskiner eller registrering, i forhold til at kunne være optimeret i vores tidsforbrug omkring biler og brændstof og hele vejen rundt i den linje. Så det er den måde, vi arbejder på, når vi skal tænke på bæredygtighed. Og når vi skal anlægge som et nyt bogrum, så tager vi fokus på den slags ting, når vi bliver praktiske. Det er det, vi står for. Så det er det, jeg vil sige.